Hvad så? Jeg sidder bare chiller her ved den her bænk. Hvis I kan se den hernede. Der har Vangede Kirke, det heroppe. Og en mose her lidt bag ved mig. Ja, okay, I kan ikke lige se den. Hvis jeg lige går lidt tættere på, kan I nok se det smukke natur med en ulækker mose, som jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde smuk, men ja. Jeg ved ikke, om I kunne se den, men jeg kunne se den. Virkelig smuk natur. Selvom det er meget ulækkert. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger smuk, men ulækkert. Det er jo en mose, så det var bare et vejr her. Vangede Kirke. Mose. Vi ses.